Kenneth, nu har spillerne fået et par gode træningspas i benene. Sådan rent sportsligt, er der så et eller andet, I er blevet klogere på hernede på træningslejren indtil nu? Det er klart, indtil vi kom herned, der vi har fokus på det defensive. Så har vi ændret vores fokus lidt, så vi nu har fokus på det offensive. Så både på træningsbanen, men også inde i teorilokalet, har vi haft fokus på det, og det har set rigtig fornuftigt ud. Og så i morgen, der venter den første testkamp hernede i Dubai, og det bliver et gensyn med FC Astana, som vi mødte i sommer også. Det er jo en modstander, der har internationalt niveau, spillet Europa League her i efteråret. Er det et bevidst valg fra jer i staben? Og vi vil rigtig gerne møde de her internationale modstandere, så vi kan få nogle af de kampe derinde under huden også. Altså også ligesom vi møder Hamburg den anden dag, så er det klart et bevidst valg, at vi får sådan nogle modstandere. Og kampen den streames jo live på internettet, så man kan følge med hjemme i Danmark. Hvis man sidder som fan og ser kampen, hvad er det så, man skal holde øje med? Hvad vil I gerne se i scene? Jamen, vi har haft fokus, som jeg lige siger, på det offensive, så det er klart, det har vi rigtig meget fokus på i kampen her. Men det er også klart nok, at vi begynder jo at nærme os første turneringskamp, så nu bliver det sådan mere et helhedsspil, vi gerne vil danne os af kampen i morgen. Og hvordan har I tænkt jer at gribe den anden? Altså, da vi mødte Hamburg i sidste uge, inden vi tog afsted, der var jo masser af udskiftning. Man skifter et helt hold efter 70 minutter. Er det et lignende billede, eller nærmer man sig den der start 11, man så tit snakker om? Ja, det vi i hvert fald nærmer os i morgen, det er, at vi har to kampe hernede. Vi har også en på lørdag. Så nu skal vi have folk til at spille lidt længere tid. Så der kommer ikke så mange udskiftninger i de sidste to kampe. Og sådan helhedsblikket på truppen, skadesituationen, har man alle mand til rådighed, eller er der stadig lidt småskavanker? Ej, der er lidt småskavanker, men ikke noget, vi ikke har styr på, og spillerne er ved godt mod, og humøret er rigtig, rigtig højt, så det er super godt.